Når du har downloadet YouTube Studio, så går du ind på det. Og så kommer der det der frem. Din kanal, det er lige der. Så trykker på den. Sådan klar. Når du vil uploade din video. Og så der er lige kommet noget til mig. Ja, det gider jeg ikke lige kigge på. Når du downloader det, så har du set, hvor mange livestream du har lavet. Hvor mange shorts du har lavet. Jeg har i hvert fald lavet rigtig mange. Og så det der, som du har lavet rigtig mange af. Og så vil du gerne have en nyt video op i. Og så kan du se, hvor mange visninger du har. Jeg har 1610. Hvor mange kommentarer har du fået? Her har jeg fået rigtig mange. Og så kan du se, hvor mange penge du har fået af fansene. Det er jo sådan, det foregår, og det hele. Og bare vent, Tommy, der kommer sådan en kryds lige ved siden af det der mærkelige tingeling, søgeting. Så kommer der sådan en kryds. Så kan du trykke på den. Prøv at se. 2.6. Når du har downloadet YouTube Studio, så skal du trykke der. Her så kan du ændre. Jeg har kaldt den sub. Nu kan jeg kalde den ost. Sådan. Bum. Godt. Og så. Ja, det var bare det. Så har jeg vist dig, hvad man skal og sådan noget. Hej hej.